håndbold og fodbold havde også plads i landstævnens program. Det var en fornøjelse at overvære de enkelte kampe. Håndbolden havde fået mere flugt over spillet end tidligere, og man glædede sig over, at man undgik hårdt spil og de mange protester. Odense tog sig af førstepladsen i håndbold, Sydslesvig i fodbold.